Fansen ville gerne have haft et frispark til FC København. Får lov til at spille videre. Gillett sat under pres. Kommer ud af det. Får et frispark. Bolden ruller alligevel. Jonathan Hartmann er tosset. Og fjerde dommer, Sebastian Borup. Kan hente, der rydder op defensivt. Det bliver måske lidt overmodig. Den anden vej, Jelert får en chance mere. Plads til Jelert. Godt indlæg fra Jelert. Darami! Ja, han får faktisk kilet sig ind foran Mikkel. Det er taktikbræt. Det er ikke rigtig lykkes at komme op igennem kæderne til ham endnu. Jelert. Og frispark. Ja, det er også en af dem, der er til at tage imod Christian Sørensens enormt meget lange indkast. Stærkt af Jelert for Jakob Sten Christensen. God FC København mulighed af godt hovedstød. Som sniger sig udenom. Victor Claesson. Stamenic kommer udenpå. Det er stadig der rammer med venstrebenet, og det er Jesper Hansen, der må levere en redning. Elias Jelert. En redning mere fra Hansen. Ja, ham kan de være glade for, AGF. God. Ja, så er der en løbeduel. Ja, det er Jelert over for Chilufya. Ja, det er sgu meget godt forsvaret af Jelert. Det skal han have. Problemer. Rooney er udfordret. Jelert. Og det er scoring ved Claesson.